Hey. Jeg skal lige hurtigt lige en lille smule langsomt. Så skal jeg lige okay. Det første spørgsmål, ja, hvis det får mig at svare af, hvad synes du mig? Så en rigtig god ven. Det er sjovt. Og nogle gange har jeg lidt underlige tanker. Et udseende 1-10, en personlighed 1-10, 8, 9. Kage hvis is. Sodavand hvis energidrik. Hvad er det? Bedste ven. Er jeg en god ven? Ja. Kan jeg få til at grine? Ja, men nogle gange med dine tanker. Okay, det næste jeg tænker på, hvad synes du om mig? Du er god til at nyde i hvert fald. Ja, det er det. Blå ved skål. Blå. Hunden ved skat. Hund. Is ved slik. Slik ved chips. Forskelligt. Det kan man være for sidst. Lige nu tror jeg nok det er chips. Apple. Fint. Hvor meget skal jeg mellem 10, 7, 8. Jeg har en af til her. Så kommer jeg og hører en ARP. Min personlighed 1-4. Jeg så det. Ja. Og så kommer jeg til B. Løsningen 1-10. 6-7 stykker. Og så er det 10. Gul ved orange. Gul. Fordi det er rundt. Is vs kage. Is energize vs røvis. Energize. Æble vs appelsinæble. Hund vs kat. Hund. One Direction vs Justin Bieber. Jeg tror nok One Direction. Og så flytter vi os hyggestrømper. Klart hyggestrømper. Så kommer vi igen. Tæppe vs dyne. Dyne. England vs USA. USA. Så kommer det børne. Hvad synes du om mig? Du er sådan nogle gange lidt underlig, vil jeg sige. Og så er du nem. Så kan du mega nemt, hvis jeg kan.
vurderes egentlig 1-10. Den mørke lyst, så bliver det klart. By ved sand, by, dum. Det ved jeg ikke. Det er jo ikke rigtig det gjort for mig, så jeg synes ikke, nej, jeg synes ikke. Så kommer, ja, det er sgu gjort. Så håber jeg noget virkelig. Yes, weekend, I love out.